Hej tradere. Velkommen tilbage til kanalen. I dag anmelder jeg en platform, der har skabt store bølger i handelsverdenen. Realmextron. Hvis du nogensinde har ønsket at få adgang til flere handelsmuligheder hver eneste dag, drevet af AI, så vil du gerne blive hængende. Er det bare hype, eller giver det dig virkelig den fordel? Lad os dykke ned. Så hvad er Realmextron egentlig? Det er en AI-drevet handelsplatform, som over 75.000 tradere verden over stoler på. Uanset om du er til krypto, forex, aktier eller råvarer, er Realmextron designet til at hjælpe dig med at spotte profitable handler før alle andre, ved at scanne millioner af markedssignaler på millisekunder. Sådan fungerer det. Lynhurtige markedsscanninger. AI'en analyserer mere data end noget menneske nogensinde kunne, og spotter tendenser og muligheder, mens andre stadig opdaterer deres diagrammer. Ingen tekniske hovedpiner. Seriøst. Log bare ind, tjek dit dashboard og placer handler. Ingen kodning. Ingen kompliceret opsætning. 24 handelsmoder. Din AI arbejder, selv når du sover, scanner markeder og identificerer signaler døgnet rundt. Og for din ro i sindet kommer den med avancerede risikostyringsværktøjer, plus en fuldt udstyret demotilstand, så du kan øve dig, uden at risikere rigtige penge. Lad os tale fordele og ulemper. Fordele. Hastighed og nøjagtighed. Realmextron leverer markedsindsigt i realtid. Det er ægte hurtigere end noget, jeg har brugt før. Brugervenlighed. Grænsefladen er ren og begyndervenlig. Du behøver ikke at være en tekniker for at komme i gang. Tilpasning. Du kan køre automatiserede AI-strategier eller justere dine egne, hvilket giver dig så meget kontrol, som du ønsker. Pålidelig. Jeg oplevede ingen nedetid, og supporten er lydhør. En stor gevinst for aktive tradere. Ulemper. Indlæringskurve. Hvis du er helt ny inden for handel, er der stadig meget at lære. AI'en hjælper, men du vil gerne genopfriske det grundlæggende. Omkostninger. Selvom platformen i sig selv er gratis at bruge, skal du huske, at standard handelsgebyrer stadig gælder, når du udfører handler. Markedsrisici. Som al handel er der ingen garanti for fortjeneste. Risikoværktøjerne hjælper, men du skal stadig handle smart. Så er Realmextron det værd. Hvis du er seriøs med handel, uanset om du er nybegynder, der søger AI-vejledning, eller en professionel, der ønsker at automatisere og skalere, er denne platform bygget til at give dig en fordel. Jeg vil anbefale at starte med deres risikofri demotilstand, få en fornemmelse af AI-signalerne og se om det passer til din stil. Hvis du vil bevæge dig hurtigere, handle smartere og faktisk følge med i dagens markedstempo, så tjek helt sikkert Realmextron ud. Du finder linket nedenfor. God handel, og lad mig høre dine tanker i kommentarerne. Hvis du fandt denne anmeldelse nyttig, så tryk på like-knappen, abonner for flere handelstips, og jeg fanger dig i den næste video. Handel smart. Hold dig sikker.